Vi har valgt at arbejde med, hvilket mad der skal serveres i caféen, altså udvalgt i caféen. Mandag startede vi med at gå rundt i udskolingen, fordi vi havde valgt, at det skulle være i vores målgruppe. Vi spurgte dem om, hvilket mad de kunne tænke sig at købe i caféen. Vi havde givet dem 3 valgmuligheder om, hvad man kunne vælge imellem. Sund mad, som for eksempel smoothies med bær og frugt, grovboller, juice og sunde pandekager med havregryn. En god blanding, som er en blanding af det sunde og det usunde. Hvis man nu har lyst til en hotdog efter en træning, kan man stadig få det. Man kan også få en grovbolle med salat og kylling for at være ekstra god ved sig selv. Usund mad, som for eksempel is, pomfritter, toast og burger. Vi har derfor sørget for, at det er den samme pris for det meste af maden, men vi har dog gjort noget af den sunde mad billigere. Vi fik en idé om, at en dag i hver uge skulle der være en dagens suppe, som man kunne købe i løbet af en hel dag. Der skulle også hver lørdag være en nationaldag, hvor man f.eks. kan købe mexicansk eller italiensk mad en hel dag. Vi har også tænkt på nogle navne til caféen, som for eksempel en god blanding eller Café Langesø. Vi gik også for at spørge mennesker i alderen 30 plus om, hvilke tanker de havde omkring vores idé. Vi fik spurgt 30 personer, og her er vores statistik. Vores statistik viser, hvor mange der havde stemt på de forskellige navne. Café Langesø var det navn, der fik flest stemmer. Morfé og Morød Café fik færre stemmer.